Jeg vil gerne fortælle om T623, som er en buksenederdel med et løst forstykke. Jeg har den på her, så det kan være, at vi lige skal køre kameraet lidt ned, så I kan se. Det er faktisk sådan en klassisk buks herinde under, og så sidder det her forstykke fast i sidesømmen. Bagfra ligner det egentlig et par bukser med en belægning. Heroppe er det vendt med, uden at stykket er med op i sømmen heroppe. Det er kun med sidesømmen, og så sat fast herover med en knap. Ja. Herover har vi syet dem op i lidt andre materialer. Her er sådan en lidt kraftigere og mere klassisk kvalitet. Og her i sådan en tynd viskose, sådan som sådan lidt en sommerbuks, og det fungerer jo faktisk også rigtig fint. Modellen den kommer i 3 længder, så man kan lave den sådan kort og sådan mere 3/4 længde også, hvis man har lyst. Ja. Mønstret det går fra størrelse 32 til størrelse 54, og I kan se mere inde på christoffer.dk.